Hej. Er du på vej? Ja. Kan du ikke lige komme op på centralen først? Hvorfor? Far har haft et olieudslip, og jeg har brugt hele morgenen på at finde ud af, hvad man kan gøre. Mor sender noget olie. Ja. Ja. Hele huset skal nok væltes for at få det lort renset op. Det kan godt være, at jeg kan skaffe de penge. Jeg sætter skyts. Fyrkeri. Hvad laver du? Jeg skal lave køkkenruller. Kanonslag. Og du skal hjælpe mig med at få det kørt ud. Gennem fragtcentralen. Er du idiot, eller hvad? Chaufføren, de kan sgu da ikke komme med krudt uden at vide det. Vi har faktisk haft kurser i håndtering af sprængstof, så der er styr på det. Skal jeg hjælpe? Jeg skulle have flyttet dig. Jeg drømmer tit om ham. Om din bror? Hvad drømmer du så? Jeg drømmer om, at vi er her. Og alt er ligesom det var, dengang vi boede her. Skal vi passe på ham? God dag, Anders.